Go. The pole is the tank, man. Something off in the middle of the line. Skal du også bare skyde, så jeg kan lukke den hen med det samme. Vent op. Er de fyldt over det hele? Åh, shit. Altså, skulle du ikke have fyldt din, eller hvad? Hvad betyder det, når man kan trykke save ved 35? Der er stark højre.